Hej, det er MS Craft tilbage her. Jeg vil gerne fortælle jer, hvordan jeg opbevarer nogle kort. Fordi det vil være rimelig noget, hvis I køber nogen, og så bliver de fugtige og bemast let. Man kan sagtens have dem i lommen, men så kræver de ikke åbnet helt op, så skal man tage dem fordi de bliver mast nede i. Og hvis de bliver fugtige, så er det heller ikke så godt nede i lommen. Det er også derfor, jeg bruger sådan en her. Sådan en lille madkasse her. I ser, altså ren, ikke også? Der kan man lægge 2 pakker ned i den her, og du kan også have en større en, så den er lidt bedre, tror jeg. Her. Og jeg rører ikke kortene, når jeg sætter dem ned i her. Den her, jeg rører ikke kortene, fordi den maser ikke. Så sådan en der, hvis I skal have med i skole eller sådan noget, for ellers ligger den i tasken og bliver lidt fugtig, fordi der også ligger madpakke dernede. Eller begynder at lugte af alt muligt, ja. Så det var kortopbevaring. Ses.